Halløj og velkommen til TV-køkkenet med Annika. Og i dag skal vi lave Jun kombucha. Jeg har smidt lidt hjemmefra. Uha. Scheiß gut. Den her, den er anden fermenteret med hindbær. Og den er skide godt. Som sådan en form for raffineret rød sodavand. Dejlig og læskende. Så stopper vi lige musikken. Alright, du skal bruge en scoby og en startervæske. Det har du nok måske fået af mig. Og så skal du bruge noget grønt te. Jeg har sådan noget her, men det kan også bare, altså, hvad det her. Det behøver ikke være fancy overhovedet. Og så skal du bruge, hvor er det henne? Sukker eller honning. En kombucha-svamp lever ligesom af sukker og koffein. Så ofte er det mørk te og sukker. Og junscobien er på honning og grønt te. Hold mig. Og så det er sådan ligesom de vigtige ingredienser. Men det der er med junscobien, værsgo. Det gider jeg ikke klippe ud. Det der er med junscobien, det er... Ej, det smager godt. Jeg er ikke så vild med den der mørk kombucha. Men den her, den er bare god. Anyway. Der er en masse ting, som jeg bruger, men det behøver man ikke. Jeg bruger en tesi. Det behøver man ikke at have. Jeg bruger også en trakt. Det er nok meget godt at have, men altså. Og så skal du bruge sådan en patentlåsflaske eller en skruelåsflaske. Det skal være sådan en glasagtig, sådan at man kan lukke ordentligt til, så at når du anden fermenterer, så kan det bruges. Men det kommer vi til. Så bruger jeg sådan en, bare sådan en plastikdims. Og nu har jeg lige brygget noget, og det her er det første skridt. Nu gennemgår vi første skridt. Jeg har brygget noget grønt te på forhånd. Og så bruger jeg også, men det behøver man ikke, men det bruger jeg, fordi vandet i København er sløjt. Jeg bruger en filterkande til at koge mine ting på, og til at tilføje vand. Fordi det er det, man ligesom skal gøre. Du tager den grønne te, og lader den trække lidt. Du kan enten lave meget te, eller en meget stærk te. Og det kommer jeg lige til. Sådan. Og den har stået trukket lidt. Fordi væsken skal selvfølgelig være stuetemperatur, når den skal hældes over. Fordi svampen kan ikke tåle så varmt. Så tager jeg lige sukker. Ja, det er det, jeg har i dag. Ellers så bruger jeg honning, det kan jeg også. Og for sjov skyld, og for syns skyld, og for videoens skyld, så bruger jeg i dag et målebæger plejer sus. Men lad os sige, at vi tager 200 gram sukker. Må lige se her. Ja, det gør vi. Okay. Det er godt. Sådan. Det er cirka 200 gram rørsukker. Sådan. Så blander vi det lige. Det kan vi gøre med en ske. Tove, kan du lade være med at skabe dig til jeg er færdig med at lave video? Og så rører vi rundt til det er opløst. Det har jeg ikke snydt hjemmefra. Nu er sådan nogenlunde opløst, så smager man lige lidt på det. Det skal være for sødt til du kan... Ja, det er meget sødt. Så køler jeg det ned med bare noget koldt vand. Og det synes jeg er smart, fordi så behøver man ikke stå og vente på, at det bliver kølet ned.
det må ikke være sådan over 30 grader, tror jeg. Det er stadig pisse sødt, så det er rigtigt. Så skal det lige lukke lidt igen, og det her skal lige køle ned. Men det man lige kan sige, det er omkring den her type. Fordi der er nogen der vælger, at når de putter, man skal se svampen og den her startervæske som en slags surdej. Hvor man hele tiden, du ved, men den kan sagtens klare sig selv. Hvis du ikke brygger, når du har tømt den, hvis ikke du brygger noget nyt på den, så står den fint og klarer sig. Jeg har valgt at lave et system, det her. Der kan du se, den har været lukket noget tid. Hvor at den er lukket til, fordi så slipper man for bananfluer og sådan noget. Og så, ja, altså så slipper man for, at man risikerer, at der går ting i. Også fordi det man får nemlig, når man har den løs, som jeg har på den her, det er, at man hele tiden får en ny svamp ovenpå. Og det her, jeg bruger så den her til at lave nye svampe. Men det er en anden sag. Så ja, og alligevel kan der godt danne sig en svamp heroppe, selvom den er lukket til. Men jeg vælger altid at lukke den til, for det gør også, det karbonerer bedre i det, der hedder første fermentering. Der er en første og en anden fermentering, og vi er i gang med første fermentering. For satan. Du skal lære med skæbter, og jeg skal lære med at få plads i fingrene. Og så, skal vi se her. Jeg kan lige have lidt mere koldt vand. Vi får lige lidt koldt vand fra køleskabet. Det. Nu er det køligt, og det er sødt. Måske skal det have en lille smule mere sødt, faktisk. Så der vil jeg sige cirka, glem at sige med 250 gram. Så til sådan en stor kande her, som der måske er 1,5 liter i. I don't know. Jeg har flere glas kørende, så man kan godt lave så meget. Man skulle ikke lave så meget te til bare sådan en her. Der skal man jo lave en liter eller sådan noget. Alright. Nu er det faktisk nogenlunde kølet ned det her. Til at det passer. Og det der også er forskellen på Juice og den anden kombucha type, det er, at den ikke behøver at fermentere så længe. Så nu hælder vi det her. Og så sætter jeg en dato på. Så skriver jeg dato på. Og så tjekker man efter 4-5 dage, hvordan den smager. Den skal smage sådan, den skal have den rette balance mellem syrlig og surt. Og du kan også prøve dig frem. Det er meget sådan noget trial and error. Og det er også noget måde, hvad man synes. Men 4-5 dage, maks 8, skal den have, som regel. Og så skal man stille den ude af, den skal ikke have direkte lys, så man kan godt stille den på ude i køkkenet med et viskestykke over. Den kan godt lide at have det lidt varmt, så det jeg faktisk har gjort, det er, at jeg har et skab mellem min ovn og min opvaskemaskine, som er helt perfekt til at have kombucha-produktion i. Og så om 4 dage, så vender jeg tilbage.